Gosa. Nikita, du filmer. Hvad? Filmer? Undskyld. Jeg hørte din musik. Hvis I kan høre det. Men ja, derfor jeg filmer i dag. Jeg har tænkt mig, at jeg har et pet. Jeg er i gang kostymet, hvis man skal se sådan. Malet den om på en måde. Og det har jeg tænkt mig at fjerne. Kom lige herind. Star. Hej. Jeg er Star. Jeg har tænkt mig på at fjerne det her. Og se hvordan hun kommer til at se ud. Okay. Så sådan her ser hun ud nu. Så vi ses om lidt, guys. Hej. Er I klar til at se, hvordan hun ser ud nu? Hej. Hej. Og sådan kom hun til at se ud. Så kommer lige tilbage om 2 sekunder. Prøv at se min øre godt og grundigt. Tager min pæne hår fra min pæne øje og det der. Prøv at kigge godt efter det lige om lidt. Hej. Som I ser nu. Min øre. Små border. Oh yeah. Nu har jeg taget bitte. Jeg har lagt en tyre. Det var det. Jeg er blevet veganer. Synes jeg selv. Mine ører skinner mere. Mine små hår. Og mit smukke hår. Min pæne tale. Min pæne lille haler. Og så det der. Og de prikker på mig. Der er pinke. Så siger jeg hej.